Hej, jeg hedder Amalie, og jeg vil gerne fortælle lidt om Pointshop.dk. Pointshop er et website, hvor du kan oprette dig som bruger og optjene point, som du kan handle for. Der er mange forskellige ting, du kan købe i shoppen, og du tjener point ved for eksempel at synes godt om ting på Facebook, eller deltage i kampagner eller spørgeskemaer. Og der er mange andre ting, som du kan tjene point på. Du kan også oprette dig som VIP-bruger, hvor du så tjener et bestemt antal point for det, som du også tjener flere point for en almindelig bruger. Og det er gratis. Hvis der er nogle kampagner, som koster penge, står det der selvfølgelig. Jeg bruger meget tid på Pointshop, og jeg har bestilt nogle ting derinde, og jeg har modtaget det. Der er ikke noget snyd, der er ikke noget. Så det er et godt website, synes jeg. Og du kan bruge meget tid derinde. Det gør jeg i hvert fald. Så prøv det. Det er tidsfordriv. Hej.